Finn Holger tykkegummi. Finn Holger tykkegummi! Har de fucking tykkegummi med Finn Holger på? Det er bare løgn. Mine damer og herrer, velkommen til Lørdagsknas med mig, Son Michael. Og denne her uge er det direkte knas, fordi at jeg skal kigge på Japan Crate. Jeg fik sådan en gratis Japan Crate, da jeg meldte mig til Crunchyroll, takket være denne her dejlige dame, der reklamerede for det. Og efter masser af krig, for oprindeligt skulle den være ude her til januar, men nu fik jeg den 1. marts på grund af, at der har været noget forsendelseshalløj, men de var simpelthen så flinke til at aflevere den. Så nu har jeg den endelig, og lad os prøve at finde ud af, hvad det er. Der er endelig sådan en Japan Crate, fordi det skulle være meget spændende japansk slik. Okay, jeg kan godt se. Okay, jeg kan godt se her, der er noget stas her. Så, nu har vi selve lortet her. Kan vi se? Alt det lort, jeg har fået her. Okay, hvad er det her? Det er en form for kop-ting, tror jeg. Det er sådan meget... Det her, det er... Der står her om bagpå noget med, at jeg skal tage det her låg. Okay, så koppen... Okay, så jeg skal tage... Okay, jeg skal tage umiddelbart indholdet her, som der er inde i den her kop, ikke? Og hælde det ned i koppen, og så bagefter, så skal jeg hælde mælk i, så det skal blandes med mælk, det her. Jeg vidste ikke, jeg skulle hente mælk for det her pis, mand. Så er der mælk op her. Skal vi se. Fint. Nu har jeg indholdet. Nu ryster jeg ved det. Er det milkshake? Er det milkshake? Det virker som en milkshake, og det virker som om, at det er banansmag. Det håber jeg. Jeg håber det er banan. Eller nej. Æble? Ved jeg ikke. Citron? Ved jeg ikke. Så ind i hullet. Sådan der. Faktisk rigtig dygtig til. Okay. Skål i skuret. Seriøst? Var det alt? Er det vanilje, eller er det banan? Det kan jeg ikke engang huske. Jeg kan ikke smage en skid. Ej, for fanden. Nej, tak. Smagen begyndte lige pludselig at blive en smule dårligere, så det var ikke lige min stil. Okay, næste. Chips. Endelig. Noget, som jeg ved, hvordan man bruger. Okay, men jeg ved ikke, hvordan jeg åbner det lort udenbart. Super. Jeg ved ikke, hvad for en smag har det. Chipstar potato chip. Der er ikke lige frem noget. Okay. Bon appetit. Hvad fanden er det? Er det spinatsmag, det her? Er det fucking spinat? Ej, det smager forfærdeligt. Fy for satan, mand. Hvad er det, de propper i det lort, mand? Prøv at se Finn Holger, for fuck's sake, mand. Hvad sker der? Der er en meget stærk duft, det der. Satan, hvor det lugter. Sådan her. Og jeg må smage. Her er tyggegummi. Måske deler jeg det ud til popcorn eller sådan noget. Ad for helvede. Alt hvor det smager. Alt for jordbær. Alt for satan. Det gider jeg sgu ikke have. Ud med det lort. Endnu en fucking jordbær ting her. Det er så... Hvad fanden er det for noget? Det er sådan en sugetablet slik med jordbærsmag. Så lad os håbe, at den her den smager i hvert fald lidt bedre end Finn Holger tingen. Men jeg er ikke den store fan af jordbær, men alligevel at vi prøver. Det smager okay. Det smager vel fint nok, synes jeg. Det havde en okay sødsmag. Det er i hvert fald noget. Den kan jeg i hvert fald anbefale. Den er fin nok. Hello Kitty Pockies. Jeg ved godt, hvad Pockies smager af. Og så endnu fucking jordbær, mand. Hvorfor skal alt være fucking jordbær? Jordbær, Hello Kitty Pockies. Go! Det er ikke dårligt. Altså, som sagt, jeg er ikke den store fan af jordbær. Jeg synes, jordbær er lidt for sødt, men stadigvæk, det smager fint nok. Ja. Og dog alligevel.
Hvad fanden er det, jeg ser her, mand? Mælkechokolade-poggis. Ja. Det kommer jeg til at æde. Det kommer jeg til at æde. Den gemte sig lige nede under Hello Kitty-poggien, så de prøvede at snyde mig, hva'? De prøvede at få mig til at tro, at der kun var jordbærting i, og alligevel halleluja, mand. Endelig ordentlig poggis, så nu smager jeg. Ja. Det smager godt. Det kan jeg godt holde ud. Lækker. Poggis kan generelt anbefales. Det er en sød lille snack, som du bare kan sidde, når man venter på bussen eller et eller andet. Det er fantastisk. Det er bare svært at finde rundt omkring i Danmark. Det der... hvad fanden er det her? Der bliver jeg altså nødt til at lige gå ind til bogen her. Japanese sweet potato. Okay, det er søde kartofler. Fint nok. Jamen, så lad os prøve at smage nogle kartofler. Og man kan bare spise den sådan her. Så... Søde kartofler. Det smager en smule en blanding af kartoffel, marcipan og chokolade. Marcipandelen er måske en lidt overdrevet, men mest en sukkerrig kartoffel. Lidt chokoladeagtig. Så god chokolade, det smager faktisk rigtig godt. Hvad fuck er det? What the fuck er det for den lille lort der? De er alle sammen sådan nogle gule sataner, som jeg tror lidt citronagtigt, men det virker som om, det er lavet af mælk eller noget. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Det skal bare bundes, det der. Ja, det smager lort. Fy for satan! Yes, super. Min gummi, appelsinsmag. Lad os prøve. Imens kan jeg lugte til næste gang. Nej, det er overhovedet ikke. Det må endnu være. Meget sur. Jeg skal have den fucking elendige smag væk. Så nu kan vi konkludere, der er en grund til, at jeg valgte at tage en gratis Japan Crate, fordi at jeg gider ikke betale penge for sådan noget lort. Japansk slik, det fanger mig bare ikke. Generelt bare de der forskellige typer slik, som du bare ikke aner, hvad det er, du propper i munden. Og når du så gør... Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg håber virkelig, I nød det, jeg gik igennem for jeres skyld jo. Endelig kom med andre forslag til, hvad jeg skal lave til lørdagsknæs og alt det der andet halløj. Altså, hvad for spil, hvad for nogle ting eller sådan noget. Og så ses vi næste gang. Fy for fucking satan. Hello, and thanks for watching this video. Remember to like and share this video with all of your friends, and subscribe to Son Michael for more awesome videos and reviews. Have an awesome day, and remember to drink coffee.